Hej, det er Jeppe fra Tingbjerg Sundhedsuddannelse. I dag vil jeg fortælle lidt om kroppens stofskifte, energiomsætning og metabolisme. Kroppens stofskifte er en kompleks proces, der involverer omsætning og udnyttelse af energi fra forskellige kilder for at opretholde vitale funktioner og understøtte kroppens aktiviteter. Denne proces foregår primært i cellerne gennem en række metabolistiske reaktioner, der er afgørende for livet. Med hensyn til cellens energiomsætning. Cellerne omsætter energi fra næringsstoffer, primært glukose og fedtsyre, til ATP, den primære energikilde til cellulær funktion. Denne proces foregår gennem to hovedmetabolistiske veje, aerob og anaerob energiomsætning. Med hensyn til aerobt arbejde. Aerob metabolisme finder sted i nærværelse af ilt og primært i mitokondrierne. Under aerob metabolisme nedbrydes glukose og fedtsyre fuldstændigt til kuldioxid, vand og ATP, hvilket resulterer i en højere energiproduktion per molekyle glukose eller fedtsyre sammenlignet med anaerobt metabolisme. Med hensyn til anaerobt arbejde, anaerobt metabolisme finder sted i fravær af ilt og foregår primært i cytoplasmaet. Under anaerob metabolisme nedbrydes glukose delvist til laktat eller mælkesyre, hvilket resulterer i en hurtigere, men mindre effektiv energiproduktion end aerob metabolisme. Med hensyn til omsætning af fedt og glukose. Kroppen kan omsætte både fedt og glukose til energi, afhængig af energibehovet og tilgængeligheden af substrater. Under faste eller lavintensivt arbejde foretrækkes fedt som energikilde på grund af dets høje energiindhold, mens glukose foretrækkes under højintensitets arbejde på grund af dets hurtige, tilgængelige og effektivitet. Og så lidt om kroppens energidepoter. Kroppen opretholder flere energidepoter for at sikre tilstrækkelig energi til cellulær funktion og fysisk aktivitet. Disse depoter inkluderer kulhydrater, fedt og protein. Med hensyn til protein, eller slutter kulhydratdepoterne, glykogen er en form for lagret glukose, der findes primært i leveren og musklerne og fungerer som en hurtigt tilgængelig energikilde. Med hensyn til fedtdepoterne. Fedtstoffer lagres primært i fedtceller og udgør den største energireserve i kroppen. Og så med hensyn til proteindepoterne. Proteiner kan også omsættes til energi under ekstreme forhold, selvom dette normalt kun sker i små mængder for at bevare muskelmassen. Med hensyn til proteinernes egenskaber. Proteiner er komplekse makromolekyler, der består af aminosyre og spiller en række vitale roller i kroppen herunder opbygning og reparation af væv. Transport af næringsstoffer regulering af kroppens funktioner og dannelse af enzymer og hormoner. Med hensyn til anabolisme og katabolisme. Metabolismen kan opdeles i to hovedprocesser, anabolisme og katabolisme. Anabolisme er processen med at opbygge større molekyler fra mindre enheder og kræver energi. Dette inkluderer processer som proteinsyntese, dannelse af glykogen og fedtsyresyntese. Katabolisme er processen med at nedbryde komplekse molekyler til mindre enheder og frigive energi. Dette inkluderer processer som nedbrydning af kulhydrater, fedt og proteiner til energi. I kombination arbejder anabolisme og katabolisme sammen for at opretholde kroppens homeostase og forsyne cellerne med den nødvendige energi og byggematerialer til at opretholde livet. En velorganiseret stofskifteproces er afgørende for at opnå og opretholde optimal sundhed og funktion i kroppen. Vil du lære mere, så husk at tilmelde dig skolens nyhedsbrev og følg alle skolens sociale medier, så vil du løbende modtage gratis lektioner, quizzer, artikler og podcast. Tingbjerg Sundhedsuddannelser er en åben kilde for alle, der vil vide mere om komplementære behandlingsmetoder. Tak for i dag.